Tyrkiet er blevet stærke. De er jo altså, for det første er de fuldstændig vilde med fodbold i Tyrkiet. Bosporus-strædets bedste boldspillere og deres landsmænd fra resten af Tyrkiet står over for Danmark i den sidste testkamp, inden EM-kvalifikationen starter. Tyrkerne er jo altid et hold, der er utroligt dygtige individuelt. Teknisk på et højt niveau, de er hurtige. Men vi må også være ærlige at sige, at de måske som hold altid har haft svært ved at skabe en enhed. Så men det er en god modstander at møde på et tidspunkt, hvor at, du skal finde ud af, hvor står dit eget hold. Og så møder du altså nogle spillere, der kan noget på egen hånd. Det vil sige, at hans, de diverse positioner vil blive udfordret. Så det er en meget spændende og interessant og god modstander at få dage, før det virkelig går løs mod Armenien. For Kanal 5's ekspertteam er det sidste chance for at tage temperaturen på landsholdet, inden det gælder for alvor. Jeg vil have fokus på systemet. Jeg vil have fokus på selvfølgelig de spillere, der vil byde sig til. For det er også sidste chance for at byde sig til, når det rigtigt går løs. Og så er det jo vigtigt at se, at de nøglespillere, som vi har, de er i form. Daniel Acker for eksempel, han har ikke spillet nogen kampe. Hvordan kommer han til sådan en landskamp? Vi ved, at Bentner ikke har spillet noget, så han er der ikke. På den anden side, så ser vi selvfølgelig sådan en som Lasse Schøne er i topform. Kan han gøre sig nu her? Eriksen, kan han igen løfte sit spil, som han har gjort de sidste halve år. Så det er nogle ting, som jeg selvfølgelig vil kigge på. Frank Arnesen kender Morten Olsen godt, både fra banen og privat. Han har derfor også en god idé om, hvordan landstræneren vil bruge kampen mod Tyrkiet. Jeg vil tro, at Morten vil skifte meget ud i den kamp, det vil jeg også. Men han vil nok prøve at se, især i første halvleg, hvor jeg siger, okay, jeg vil lige se basis, hvordan egentlig prøve noget ud. Hvad man kan prøve ud i de kampe, er selvfølgelig også noget med dødboldsituationer, hvordan står vi forsvarsmæssigt osv. osv. Han har måske nogle spørgsmålstegn med nogle af spillerne, hvor han lige siger, dem vil jeg lige prøve at se en halvleg af hver, du ved. Ikke? Selvom en landskamp altid handler om at vinde, advarer Brian Laudrup mod at stirre sig blind på resultatet. I sidste ende handler det om, hvad der sker 4 dage senere, nemlig mod Armenien. Så jeg vil nødig vinde over Tyrkiet og så spille lidt med Armenien. Det er der ingen tvivl om. Så jeg tror ikke, vi skal lægge for meget i den, men for os, som skal også vise kampen, så er det et vigtigt fingerpege i, hvordan vi kommer til at spille, hvad for typer der er i form. Og derfor det vil være af uvurderlig betydning for os. Du kan se kampen mod Tyrkiet den 3. september kl. 20 på Kanal 5.